Altså, da vi mødtes der på kontoret, hvor du var forbi et helt andet henseende, og jeg så siger til dig, at om du ikke kunne være frisk på at arbejde på en papirkurv. Når man lige taler om, at man skal lave en papirkurv, så tænker man jo, at det er super nemt. Men så gav jeg jo egentlig sådan, det, jeg har gået med i mange år, videre til dig, og så var det ligesom dig, der skulle sidde og prøve at tænke på, hvordan at den her opgave skulle løses. I forhold til, hvor simpel en ting det er, så har vi brugt så meget energi på at ramme den helt rigtige form, ikke? Og jeg synes, jo mere enkel en ting er, jo mere rigtig skal formen være. Altså, den skal sidde lige i skabet, ikke? Jo. Da vi arbejdede på låget, der snakkede vi jo meget om, vi skulle have et håndtag eller ej til låget. Og jeg synes, at det med at tilføje det lille håndtag her, det er jo med til at signalere en funktion, at du kan faktisk løfte låget af, ikke? Men det er jo også med til at give produktet en form for personlighed, synes jeg. Ja. Men så synes jeg også det der med, at den fader sådan i farverne, det er jo lidt noget, vi ligesom fik foræret, kan man ligesom sige, ikke? Fordi det var... Ja, men det jeg synes, det der, altså, det er jo sådan en gave fra processen, hvor man arbejder med modellerne, og man arbejder med pappet, ikke? Og man bliver irriteret over nogle ting, der er svære at få til at opføre sig ordentligt, og så tilføjer man nogle snitlinjer, og så lige pludselig så opstår der i det. Ja. Noget fint. Så synes jeg jo også, det er fedt, at den er lavet i Danmark. Jeg har jo været mere med i processen og kunne følge mere med, ikke? Jo. Det er jo super godt håndværk. Man kan jo bruge den alle steder. Man kan bruge den i køkkenet, man kan bruge den på badeværelset, man kan bruge den på værelserne. Altså her på studiet har vi også brugt den til mange ting. Vi har haft tegninger og blueprints og... materialer i den. Så vi lykkedes rigtig godt med altså at få sådan en skala, der faktisk er brugbar i alle segmenter nærmest, ikke, kan man sige. De farver, vi også har valgt, ligesom fremhæver formen på en fin måde. Yeah. Og får det der skyggespil frem i den.